Velkommen til den her lille video om, hvordan man arbejder med ordblindes skriveproces. Ordblinde skriver ofte korte sætninger og vælger at skrive de ord, som de nemt kan stave til. Jeg vil nu dele min skærm med jer her, og øh, her er jeg gået ind på Niels Gamborgs Lixberegner, så I kan følge med i den her. Jeg har her forneden slået den live-beregningen til, så vi hele tiden kan følge med i, hvordan ser leakset ud. Her har jeg lavet nogle eksempler på nogle sætninger, som ordblinde vil skrive. De skriver korte sætninger ofte, og så er de knap så specifikke i deres sprog. Så når man arbejder med en, der er udfordret skriftligt, og for eksempel er ordblind, så lad dem i første omgang skrive det, som de kan, og så arbejde videre med det. Så for eksempel står der er en dreng, han går i skole, han går til sport, en dag skal han flytte. Og der kan I se hernede, den er på en Lix 4, og det er faktisk ret lavt. Så det vil vi gerne højne. Så det første, vi arbejder lidt på, det er, øh, man kan samle nogle sætninger. Så de første to sætninger, der er en dreng, og han går i skole. Den kunne man godt udbygge med for eksempel et bindeord. Så det kunne være, at der er en dreng, og han går i skole. Nu laver jeg selvfølgelig lige et lille h, fordi vi har fjernet punktummet. Så går vi tilbage, og så siger jeg, hvis nu vi skal beskrive drengen, altså for eksempel med et tillægsord, så kunne det være, at der er en lille dreng. Det kan også være, at det er en stor dreng. Det er sådan set lige meget. Og nu kan I se, at vi er jo gået fra at have en lig 4 til nu en lig 6. Det er stadigvæk et lavt niveau, men vi er på vej. Så for eksempel det der med der er. I vil ofte finde, at ordblinde skriver og meget uspecifikt, fordi det er, nu skal jeg tale ordentligt, uspecifikt, fordi at de har nemmere ved at skrive de her mindre ord. Så hvis nu vi fjerner der, og det her, det er jo så en genfortælling fra en historie, eller måske en kortfilm, man har set, så man kunne godt skrive, historien handler om, jeg sletter lige er, for det har vi ikke brug for, og allerede nu så er vi oppe på en lig 17. Så historien handler om en stor dreng, og han går i skole. Og her kunne man måske godt skrive mere specifikt, hvad klasse går han i. Så jeg fjerner skole, og han går i 6. klasse. Og så ryger vi så lige ned på Lix 15 her. Og det skal man ikke være så ked af. Vi arbejder jo med sproget. Men det kunne godt være, at hvis man har fået at vide, hvad for en skole han går på, så kunne man skrive navnet på den. Så han går på, øh, hvad skal vi kalde? Vi siger Lem Torp skolen i 6. klasse. Og nu har jeg med vilje jo skrevet et lidt langt skolenavn, og så ryger vi op på Lix 19. Så på den næste sætning her, den sætter jeg lige nedenunder her, så I kan se. Han går til sport, men her kunne man måske blive specifik. Altså, hvad er det for en sport, han går til? Øh, og så kunne man også skrive, hvor mange gange i ugen går han til det. Så lad os sige, at han går til håndbold, øh, og vi skriver 3 gange om ugen. Og nu er vi oppe på en Lix 22. Lad os nu sige, at det her det er en historie, man genfortæller. Så kunne det godt være, at man giver eleverne en skabelon, så de ligesom har nogle sætningsstarter. For eksempel, historien handler om, til at starte med historien, og i midten af historien. Øhm, så det kunne vi for eksempel, lad os nu sige, at vi har fået at vide, at vi skal skrive noget om i midten, så det kunne vi skrive ind her. I midten af historien øh, får drengen at vide, at han skal flytte. Så nu sletter jeg lige det, jeg ikke skal bruge her.
at han skal flytte. Og nu er vi simpelthen kommet op på lig 26. Så jeg anbefaler meget, at hvis man skal træne de her ordblinde elever, eller elever, som er udfordret på deres skriftlige produktion, at man giver dem en skabelon. Så det kan være, at man i skabelonen skriver, at historien handler om, til at starte med, og i, i midten af historien, og til sidst i historien. Det er en meget stor hjælp, og man vil simpelthen opleve, at nogle af de elever, der sidder og rent faktisk ikke kommer i gang, de kommer nu i gang med at skrive. Jeg håber, det her har hjulpet jer lidt på vej, og så vil jeg sige tak for nu, og håber, I har kunne bruge videoen til noget.